Så har vi Norge her, hvor Ståle han kommer fra. Ståle, det duer ikke. Han vil altid køre med lange bolde. Ligesom. Hej, hej. Jeg kommer lige ind. Jeg tager lige indvendigt også. Nej, det duer ikke. Vi står lige og holder et vigtigt møde nu. Nej, jeg har brug for, at du går ud. Hvad er det, I snakker om? Ja, vi står lige og snakker noget taktik, men det er ikke lige tid til, at du kommer ind nu. Så, nå, for helvede. Lige. Jamen, så er jeg sgu den helt rigtige. Hvis du lige tager plads der engang, så vil jeg bare lige sige, så er I skudt fat i en helt rigtig person til den opgave. Jeg har været med jer kraftigt med hele vejen, mand. Hvor kæft, for er det godt at se jer, mand. Nej! Bare, drenge! Det kan jeg se på jer. Hold da kæft, mand. Ved I hvad? Er I klar over, hvor mange vinduer jeg har pusset for at få råd til en skidebillet til Barcelona? Hva? Så skal jeg til Grækenland, så kraftedeme mig, om I ikke også trækker Robin Persson. Starsar eller jeg, Mazda 323'erne op og kører derover, mand. For jeres skyld, jeg har fandme været med jer hele vejen, mand. Jeg er der for jer. Santin, gammel ven, mand. Bare min brasilianske ven. Det er dejligt at se, at du lige har fået fjernet G-strengen om ørerne der. Bare så du kan høre, hvad jeg siger, for erstattet af en lille hat, så man ikke fryser. Det er så koldt i Danmark. Så skal jeg forestille dig for helvede, at sneen, det er sandet nede på Copacabana, mand. Du tryller, det er badebånd. Du er lynhurtig her, min ven. Og hvis du hører nogen fløjte, så er ikke noget med at stoppe op og tænke, der er sikkert offside. Du stopper sgu da heller ikke samba-toget hjemme i Brasilien, bare fordi der er en anden nøgen kælling, der fløjter hen. Løb for helvede! Indtil Ståle siger, det betyder så er kampen færdig. Ja, bliver du ved, mand. Du kan jo godt, du er lynhurtig. Du er Dennis Rommedal, bare med teknik. Ja, de skal rundbarberes. Giv dem en Brazilian wax. Jeg elsker dig, Santin. Vingård, gamle dreng. Hvordan har du det? Du sidder og snøfter dernede, mand. Du er nærmest lige så forkølet som det der frispark, du lossede ind sidst, vi mødte Panathinaikos. Men den kan jeg lige at se. Den skal vi have mere af igen, og du ved, hvad der venter bagefter. Så kommer der ned og bliver interviewet af Luna. Din frække fyr, der er. Hun går direkte, og kun efter det unge kød. Det skal der vide. Det er derfor, hun aldrig køber ind i Superbest. Johan, for helvede, du er god. Nej, du er skrab, mand. Men vi skal lige have trokkerskægget op og køre igen, mand. Så skal jeg se dig parallelt parkere den lastvogn på tværs af målet i aften. Jeg elsker dig, Dana Døj. Min gamle ven. Can I please give you a hug? Come. Please. Please, I can help you. Det går ikke, ved du af. Dame, mand. Du, ved du hvad du er? Sæt dig op, kammerat. Du er fandme det største mandfolk på byens hold. Men behøver du at være sådan en dame? Når det gælder dit hår, mand, så skal det klippes, så skal det krølles, så skal det farves, så skal der have midterskilling, så skal du have hvide striber. Jeg ved fandme ikke hvad. Se på Messi, han er verdens bedste. Hvem ligner han? Det tror jeg nok, at vi kan få øje på. Jeg er overrasket over, at du overhovedet er her, mand. Jeg tror, du sad nede ved damefrisøren. Træf nu en beslutning, mand. Ligesom når du står foran kassen. Få det afsluttet, mand. Det samme, det gælder dig, Oscar. Altså, det der svenske hår, mand, det har flyttet sig fra nakken frem i panden. Og det er det, jeg kan lide. Det er den vej, vi skal. Fremad med det. Ja, jeg ved godt, det er alle mulige sætter dig i forbindelse med. Så skal du til Roma. Så skal du til West Ham og Liverpool, mand. Det er som om, du vil altid gerne væk. Så langt væk som overhovedet muligt. Sådan ville jeg fandme også have det, hvis jeg var fra Sverige. Kan jeg godt love dig for. Men du bliver lige her. Og hvis du har lyst til at se dig lidt omkring, så kan du løbe ned til baglinjen og smække den ind over. Er du forstået? Sanka, dit lange apparat, mand. Du har den bedste udsigt i hele parken. Jeg ved da godt, du er opkaldt efter en eller anden berømt bobslædekører. Men behøver du at skøjte rundt nede i forsvaret, mand? Få den væk, siger jeg til dig. Helt og to. Har du nogensinde set en 2 meter høj balletdanser? Det tror jeg ikke. Og så ved hjørnet, så går du med frem. Vingård, kan du ramme ham den skalede apparat der lige i hovedet? Det kan jeg lige at høre. Så står der 1-0. Grønkær, må jeg lige se dine hænder? Ja. Yeah. Og hvor skal de være henne under kampen? De skal være nede og polere julekuglerne, er det ikke rigtigt? Hænderne,
Det er noget, vi bruger til at løfte Champions League-pokalen med. Er det forstået? Kan jeg høre jer? Ja! Sådan der, mand! Hver for sig, der er en flok skidespræller. Det kan godt være, at I er gode fodboldspillere, men hver for sig, I kan ikke en skid. Samlet som fællesskab. For helvede, I frygtindgyder. Det er det, jeg skal se i aften. I skal kraftedeme se blod derude. Der skal slagtes. I skal gå derfra og tænke, hvad fanden er det, jeg har under støvlerne? Hallo, det er Moussaka. Så fik det den. Det er grækere. Jeg skal se blod derude, mand. Vi kan se frem til store kampe hele foråret. Real Madrid, Chelsea, Manchester United. Kom med dem for helvede. Må jeg høre jer? For her regerer FCK. Hvad siger du, Ramme? Regerer FCK. For her regerer FCK. Hvad siger I? Sådan! Ja! Ja! Afsted, kom så!